En af mine mærkesager, det er jo den offentlige transport til og fra Dragør. Vi har slet ikke de afgange til og fra Dragør, som er nødvendige for at dække vores behov. Og jeg synes specielt, det går hårdt ud over de unge mennesker, som skal ind på gymnasier og på erhvervsskolerne inde i byen. De har store problemer med at komme frem og tilbage om aftenen. Og så synes jeg måske, man kunne overveje at få lavet sådan nogle aftaler med lufthavnsbusserne, så man kunne komme med lufthavnsbussen til den sidste parkeringsplads ude ved lufthavnen, så man kom tættere på Dragør, og så etablerede der måske en mulighed for en holdplads til os, der skal til Dragør. Så vil man vide, at når der står nogen ved de stoppesteder, så er det nogen, der faktisk skal hjem, og der er ikke mere bustransport måske.